Hej så alle sammen, velkommen tilbage til Elmquick. Jeg er lige på vej op til forhandleren, hvor vi skal op og hente nogle af de der ting, der skal puttes i min lille have dernede. Det vil sige, at vi skal have fat i noget af det der gardensubstrat, og vi skal have fat i noget gødning og noget frø. Ja. Det var vel egentlig det, vi skal have fat i. For så skulle der gerne kunne komme gang i salatproduktionen igen. Det håber vi i hvert fald på, der lige kan. Så jeg vil lige gå ind og få bestilt det, og så få smidt det op på traileren. Så fik vi smidt det op på traileren, og så er det sådan set egentlig bare lige at få spændt dem fast. Sådan der, så skal jeg lige sikre mig, at den sidder ordentligt. Og ja, jeg ved ikke hvorfor, men det var nemmere lige at sætte dem fast dernede i bunden af pallen. Men ja, så er de klar til, at vi kan køre hjem og få smidt dem over i marken. Udover det her, eller nu kalder jeg marken, men haven. Udover det her, så skal vi have kalket. Der er der to af markerne, der trænger til at blive kalket. Og jeg har tjekket i kalkspræderen. Der er vist ikke så meget kalk der i. Så det vil sige, at jeg tror, jeg får lov til at køre en lille bitte smule. Og så er vi nok nødt til at køre op og få fyldt kalkspræderen. Og efter det, så skal vi have pløjet. Så det vil sige, at i modsætning til, hvordan min video normalt er, så kommer den her video rent faktisk til at indeholde to timelapse, der egentlig er forholdsvis lange. Men det er fordi, at kalk... Det er bare dejligt. Jeg ved ikke, om det er kun af mig, der har sådan en ting med kalk, men det har jeg altså. Lige siden vi spillede med Mr. Forcing inde på Greenwich Valley, så har jeg faktisk egentlig haft en ting, det her med kalk. Jeg synes, det er lidt... Det tager ikke så lang tid, og man kan se, hvor man kommer til, og alt det der. Det er simpelthen... Der er mange, der har, når de spiller Farming Simulator, så har de sådan en ting, de bare nyder. En ting, hvor de kobler det hele fra. Og for mig, så er... Det er simpelthen er kalk. Jeg kan godt lide at have, men kalk det er det bedste. Ja, og nu snyder jeg så lidt med Strong Farmer, fordi at haven her, der må ikke tage tingene op fra traileren. Men det viser sig så, at gardensubstraten her vil den gerne, eller havesubstraten vil den gerne tage på den der måde. Så er det så bare lige de to andre der. Dem vil den overhovedet ikke røre. Så ja, det ender nok med, at jeg nok bliver nødt til at køre op og købe noget nyt, for jeg har prøvet. Alle de der ting, man kan logge ud af spillet, ind i spillet, og alle mulige ting, og den vil bare ikke tage det. Så jeg tror måske, jeg kommer til at købe nogle paller, der i bund og grund ikke kunne bruges til noget, hvis man kan sige det sådan. Men så på den anden side, da de stod på traileren, så virkede det jo til, at den tog imod det. Så ja, meget mystisk. Men nu er det i hvert fald blevet tid til, at vi lige skal have kalket. Og jeg tror bare, jeg tager Mads Ferguson her, fordi den... Holder lige ved sådan kalkspræderen, og så tror jeg, at vi tager fjerten til at køre, eller fjertakkeren til at pløje med. Men ja, lad os lige se, hvor meget der sådan ligesom egentlig er i af det her kalk. Jeg ved ikke helt, om der er så lidt, at jeg egentlig burde køre ned og fylde den op. Det kan vi lige se. Det går nok ikke meget. Ja, ved I hvad? Jeg tror egentlig, jeg kører ned og fylder den op med det samme. Fordi at det tænker jeg umiddelbart, at det er det nemmeste. Fordi jeg kommer ikke særlig langt med markerne, før at det ender med, at jeg skal ned og fylde op. Så kan jeg bare lige så godt gøre det med det samme. Men så alligevel, hvis det så lige passer med, at det er den sidste bid her, jeg sådan ligesom mangler til, så ville det også være træls at skulle ned og fylde op to gange. Så det kunne egentlig være, at det bare var bedst lige at gå i gang med og sprede noget kalk, og så lige sprede så meget jeg kan, og så køre ned og fylde op, når den er tom. Det tror jeg faktisk egentlig, det er den bedste måde at gøre det på. Men jeg har som altid glemt det lige, og det er så pigeon, jeg har glemt den her gang. Det er sjovt, at jeg altid skal glemme en af de der. Nu har jeg kørt, men det er jo ikke fordi, jeg har kørt med manuel eller touch i så lang tid, jo, eller hvad. Jo, det her har jeg faktisk brugt i rigtig lang tid, så det giver ikke mening, at jeg glemmer de der ting, men ja. Så fik jeg spredt en god portion kalk, faktisk. Jeg nåede en større portion af marken, jeg lige havde regnet med. Så det er sådan set egentlig bare fint nok, så derfor så er det blevet tid til lige at komme ned og få fyldt kalk op i kalkspaden her fra Bredal. Og så nærmer vi os simpelthen den første timelapse, hvor vi kommer til at skal kalke den mark, jeg er gået i gang med, som I så, jeg gik i gang med, og så skal vi kalke den store mark. Ja, faktisk, det er den, man godt bare kan kalde den store mark, fordi det er den klart største mark, jeg ligesom har arbejdet med. Så jeg vil gå tilbage til gården, og så vil jeg ellers... lige så stille for sat gang i de her timelapse.
så er jeg stort set færdig med at kalke, og prøv lige at se, hvor heldig jeg er. Prøv lige at se, hvor heldig jeg er. Havde jeg ikke kørt op, og, eller havde jeg, var jeg bare kørt op for at fylde den med det samme, så havde jeg ikke haft nok, så skulle jeg op og fylde den to gange. Det havde både været dyrt og tidskrævende, så jeg er rimelig godt tilfreds med, at, at jeg valgte at tage den beslutning. Fordi den har godt nok lige, den har reddet min dag, så at sige. Men ja, det var nok kalkning. Så er det tilbage at finde fjerdakringen, og så finde ploven. Og så skal vi ellers i gang med at pløje for... Ej, det er delt ikke. Er det anden gang, jeg skal pløje på en af mine egne marker? Det er delt ikke, fordi det er sket særligt tit. Det er det altså ikke. Ej, det er jo anden gang. Men så tager vi... det er ikke den anden mark, jeg pløjer, men det er den anden omgang, jeg pløjer en mark. Fordi man ikke har pløjet nogen i starten, det tror jeg. Der tror jeg, hele banden de fik en omgang. Men så siden da, så tror jeg ikke, jeg har pløjet. Så derfor så er det fint nok at kunne komme i gang med det igen. Ikke fordi det er det sjoveste at pløje, men det er der trods alt blevet sjovere i forhold til de tidligere spil, hvor man jo kunne splitte det hele ad. Her der har man jo trods alt den der del med, at du kan gå ind og vælge, om du skal have, hvad hedder det, det mode på, så du kan lave en mark, eller om den bare skal holde sig til at pløje marken. I gamle dage, så pløjte den jo alt, hvad du overhovedet kom i nærheden af, så derfor så galt det godt nok lige om at holde tunge i munden. Og det var altså ikke lige altid helt sjovt, så det er en af de gode ting, der er godt, som Farming Simulator valgt at gøre. Så den her blokade på, ligesom der egentlig er med alle de andre redskaber, med at de kun kan holde sig til, til marker og sådan noget. Men ja, jeg vil pløje videre. Og så fordi det er så sjældent, vi ser, at jeg pløjer, så slipper I heller ikke for en timelapse af det. Og den bliver lidt lang, men sådan er det nu altså gang. We'll be right back.
så er jeg stort set færdig med at pløje, og det betyder, at det her afsnit, det er så småt, der er ved at være slut. I næste uge, der tænker jeg umiddelbart, at vi skal i gang med at så en enkelt mark. Hvad for en det bliver, det ved jeg ikke lige. Jeg skal lige have fundet ud af, hvordan og hvorledes jeg lige... jeg tænker i hvert fald ikke, at der skal kartofler på den her mark igen. Dem skal have et andet sted, og de skal også sås til foråret, eller sættes til foråret, mener jeg. Men ja. I næste uge, der skal vi i hvert fald ud og have købt en hav, fordi jeg er da ikke så med i sidste uge. Der har jeg været inde og undersøge det her med, hvordan og hvorledes, hvad jeg kan gøre for at opgradere. Hvis jeg kan købe en ny traktor, så kan jeg højst opgradere med en hav. Det vil også være en god opgradering, så det tænker jeg umiddelbart, det er det, vi gør. Såmaskinen, den må jeg leve med lidt endnu. Og sådan noget, og det tror jeg nok også, jeg nok skal gøre, men så det betyder bare, at I får lov til at se, at jeg sår en af de små marker, og så må jeg selv døje med de store. Havn, den bliver dobbelt så stor, så hvis jeg lige kan regne ud, så det vil så sige, at den skal vi nok få set, at jeg arbejder med i næste uge. Og så efter det, så tænker jeg umiddelbart, at vi er ved at være tid til, at vi skal over og arbejde med noget træ igen. Sådan, det ved jeg godt, det gør vi også på Silver Run Forest, men jeg skal lige have arbejdet lidt med noget træ herinde også, men ja. Jeg vil gerne sige tak, fordi I så med. Husk, i morgen, der kommer der Minecraft mandag, for jeg er gerne vil se Minecraft. På onsdag, der kommer der en eller anden form for JL-video. På lørdag, der kommer der et afsnit ind fra Silver Run Forest, hvor vi forhåbentlig kommer til der på at få gjort rusjebanen færdig. Og så vender jeg altså tilbage herinde fra Elm Creek igen på søndag, hvor vi skal blandt andet have købt en hav og have sødet lidt. Men ja, tak fordi I så med. Jeg håber, at I så med. Jeg skal have en video herinde eller anden til dig, men jeg har smidt tid. Ganske fantastisk. Hej hej.